hæftigste bejlere, i hvert fald to af dem til titlen, det er FC Midtjylland og Brøndby IF, og de to, de mødes i en vaskeægte gyser på heden her i aften. Ulvene, det var længe dem, som hyldede højst i Superligaen, men i mesterskabsspillet, så er de optrådt som en flok tandløse kattekillinger, hvilket så sent som i mandags blev understreget, da Thomas Thomasberg og company tabte med 3-0 mod lokalrivalerne fra Silkeborg. Brøndby, de har ikke tabt til de foregående 18 kampe, men de blågule, de har det med at spille for mange kampe uafgjort, og det betyder også, at de endnu ikke har kunnet slå det afgørende hul ned til forfølgerne. Og det afgørende hul, det kommer de nok ikke til at slå i dag, i og med, at FC København, de har vundet. Det er så tæt, det er også for intenst. Ja, det er så intenst og så vildt, at vi kan se en Superliga drage konklusionen lige om få uger med fire mandskaber, der er med hele vejen. Og det er klart, at FCK's sejr i dag, det giver et kæmpe pres på Brøndby især. Fantastisk kulisse er det herude i Herning FC Midtjylland. Altså 4 point efter Brøndby. Inden opgøret reelt. Brian som Stig og Per er inde på i studiet. Så skal de vinde for at holde ambitionerne i live. Ja, altså er vi ikke så tæt så på at kunne sige vind eller forsvind. Det er klart, det har ikke været godt nok. Og derfor så forventer jeg også, at vi får et helt andet hjemmehold at se med det her intense energiske presspil, det så vi ikke for en uge siden. Kampens dommer altså Jakob Sundberg. Lad os lige kigge på FC Midtjylland. Startopstilling tabte altså senest med 3-0 i mandags til lokalrivalerne fra Silkeborg. Meget, meget vigtigt er det for dem, at de har fået Paulinho med tilbage i startopstillingen. Han har drøjet med skadesproblemer, kommer ind og afløser Joel Andersson. Også Charlize er det i startopstillingen. Bryder ned på tidligere ned til Søren Frederiksen og Thomas Berg. Thomas Berg, I har jo sat jer selv under pres i toppen af Superligaen. Det er højere, det er lidt lavere presspil. Om det lige hvor meget pres der på, der er der, eller ej. Vi ved godt, vi skal vinde den her kamp, og det er også det, vi vil prøve på. Tak for det. Brøndbys startopstilling, den har vi løbende hen over skærmen. Der er tre ændringer i forhold til det mandskab, der spiller 1-1 senest imod FC Nordsjælland. Det vigtigste, det er, at Nicolai Ballis er tilbage igen efter en vinterskade. Han afgjorde jo klubbernes møde her i august, da Brøndby vandt med 1-0. Vi skal ned på sidelinjen, og nu står Søren Frederiksen klar med Jesper Sørensen. Midtjylland og Brøndby IF, det er, jeg havde nær sagt, internationalt atmosfære herude. Det er fantastisk. Ja, det er så fedt. Det er elektrisk nærmest, og her er vi i gang. Jo. Slet ikke klar over, hvor GM der er. Uha. Den ser voldsom ud. Ja, det gør den godt nok. Marcolino. Overraskende nok, at det er ham, der kommer først på benene. Det ser heldigvis ud, som om, at de kan spille videre. I hvert fald giver de også spark til Midtjylland. Starter med boldtab af Greve. Og rus til ham for trods alt at komme tilbage og gøre arbejdet færdigt. Ud til det her opgør håndfast og aggressivt, og det bliver de belønnet for her. Der snakker vi om lige netop, hvorfor FC Midtjylland, hvis de skal have succes, så skal de være energiske, de skal være, have den intensitet i deres presspil. Og hvilken start her, absolut glad. Fremragende her fra start. Og så Dansgaard, der netop er blevet ved. Der netop har, ja, der er blevet annonceret, at han stopper her til sommer i FC Midtjylland. Ja, det er selvfølgelig ham, der bringer ham foran. Hvilken start til hjemmeholdet her? Ja, hvilken start, så hvilken historie. Det starter med, at Pence ikke får den ordentligt væk. Charlize med den første afslutning. Mads Bæk i to omgange, så kommer den gamle, tidligere målrev. Er det Dansgaard, der jo var en farlig angriber. Ja, og så er han omskolet. Ja, ja. Ja, det er vildt. Og så på hans ældre dage. Ja. Han er ikke 34 efterhånden. Det er han nemlig. Man glemmer det aldrig. Prøvede igennem lige Møltrup, Tostrup IF i sin tid i Serie 2, inden han blev opdaget af OB. Ja, det er en historie. Var det også... Nej. Hvor er det dog opgået? Det var Ballys, der ikke har scoret. Det er i kalenderåret 2024. Det er så smart lavet, det hele det starter med en hæsblæsende sprint af Suzuki-udligning.
Valdys kommer på scoringstavlen. Han scorede jo altså også i klubbernes første møde tilbage i august i sæsonen af 1-1. Vi har ikke lovet for meget, når vi har sagt det her. Det bliver en kandidatkamp. Jeg kan allerede godt sige det, at det er og bliver en kongekamp. Altså. Og så får vi altså også gang i Valdys. Der har været så meget kritik over, at han ikke har været så toneangivende. Han har ikke scoret mål. Ikke været så vigtig for Brøndby spil. Men prøv lige at se den der scoring. Hvis det er en mand, der er uden selvtillid, så er det godt gået. Ja, det ser anderledes ud, når man mangler selvtillid med det her. Farvel og tak til to mand. Laver lige en sparkefinte, og så putter han den tilbage i hjørnet. Så klogt spillet. Fremragende detalje. Der siger man, at de her sparkefinter... Kan de overleve fodbolden? Ja, det kan de. Lad os prøve at se her. Igen. Suzuki, der ligger den nede. Så er spørgsmålet om Suzuki. Oh, ren kontakt der, ja. Ja, det er der i hvert fald. Dalsgaard, der bliver skubbet væk af Suzuki. Men igen et eksempel på, hvor store problemer de har med de der bolde, der bliver skubbet ind bag. Ja, der skal Løsselig jo slet ikke være ude. Hvad er det heldig, han får den der? Ja, der kommer frispark til Dalsgaard. Alt for hård i duellen med Suzuki. Jamen, de har simpelthen problemer med farten. Altså, nu har vi set to situationer med Suzuki, der kan løbe ned i bagrummet. Bag FC Midtjyllands firebakkæde der. Og der mangler altså noget fart hos Dalsgaard. Par situationer. Man friløber, han skal bare fortsætte. Osorio, man friløber. Osorio over for Pence. Osorio 2-1 til FC Midtjylland. Der kan man da virkelig tale om, og Mario Castro for, at det bliver straffet med et løb helt ned fra egen banehalvdel. 2-1. Her hvor vi er halvvejs hjem. Første halvvejs. Jeg skal lige som jeg sagde før, de finder ham simpelthen ikke nok i fødderne, Osorio. Men så er det godt, man kan få der modstander i stedet for Sean Kleiber. En af de mest erfarne spillere i Brøndbys trup. Vidunderlig fuldt vinkbak, de har der. Men hvilken fejl han begår her. Den mest erfarne og taber den som sidste mand på alt beskidt. Det hele det starter med et mislykkes frispark fra Fass. Og så er det Kleiber, der ruder rundt i. Der er ikke nogen bagved. I opbakning, han kan simpelthen løbe ned fra egen banehalvdel. Og selvom det er en lang løbetur, så er han aldrig i tvivl om, hvor den bold skal placeres. Stadio Osorio, hans 8. mål i sæsonen. Her igennem benene på Pence der. Men det er jo klart, det er en kæmpe gave, han får der. Iskold lavet af Dario Osorio. Og så kan vi godt tale om, at han har skuffet os. Ja, det er fuldt. En kanonmål! De laver der Brøndby ude i Umøjen. Johan Fogh er det, der kan putte den ind. Sean Kleiber får også en assist på den her udligning til 2-2. Det bliver bare bedre og bedre og bedre. Altså, for en uge siden, der var der flere, der skrev om et af Silkeborgs mål mod netop FC Midtjylland. Det er jo som at se Barcelona i deres bedste tid. Det her var Barcelona-spil, når det er bedst. Prøv lige at se den skønhed her. Førstegangsberøringer for spillet hjemmeholdet fuldstændig tyndt. Prøv lige at se her. Det er simpelthen top, det er. Der. Igen med hælen videre, og så første gang i den foran mål. Ja, der er jo stræk på den der, måske. Ja, der kunne godt måske være en... Den skal i hvert fald kigges igennem. Ja, han får beskeder i ørerne dernede. Kan ingen reagere på det, heller ikke hjemmeholdet. Ja, den skal lige kigges igennem, men hvilken scoring i hvert fald. Starter jo med Jakob Rasmussen, der er aggressiv, går ind og råber bolden. Og så kommer der en masse fine pasninger der efterfølgende. Det tager noget tid at få lagt den lineal. Ja. Det er en nøgleepisode i opgøret, det siger sig selv. Den tæller. Det er smukt, det her opspil. Her er der ikke offside. Men hvad med den der? Bliver den ikke spillet fremad? Jo, altså, sådan ser det ud herfra, hvor vi ser det. Det må jeg sige. Det ser også ud som om, at Ui Omoy Juanfo, han er foran Sean Kleiber, da afleveringen falder. Hvordan man kommer op med forspænding og det hele. Ja, ja. Og det er jo det der, når der kommer et tidligt indlæg. Hvis du kommer op tidligt, nu skal jeg ikke gøre mig til... De er så svære at dæmme op for. Det er et utroligt tilfældigt øjeblikket.
godt forsvarsarbejde, Jakob Rasmussen. Ja, det er det, når en angriber kommer ned og skal forsvare, ikke? Altså, han hætter på tværs. Det eneste, du ikke må. Men han har fået blod på tanden, og selvfølgelig vil han gerne have alle tre. Det vil jo i den grad cementere Brøndby, den der første kick. Ja, det er. Og nu sker der det, at FC Midtjylland bruger rigtig mange kræfter på at erobre bolden. Og så... Det skal han gøre bedre. Ja, men, og det er jo lige nøjagtigt det, vi snakker om, hvorfor Paulinho var så vigtig at få tilbage på venstrekanten her. Prøv lige at se den her ned første berøring. Og det her indlæg, den skal simpelthen rammes ordentligt. Han er ned på sin egen skulder, ja, tror jeg. Ja, det er skulderen her. Ja. Ja. Monster chance til Midtjylland. Og det er det, du får med Paulinho. Hvor er det dog skidt, det der? Jamen, hvor er det genialt lavet, hans første berøring. Prøv lige at se, den der, han tager med rundt om Schempe. Men han skal jo spille den lige på tværs til Osorio. Altså, uha. Prøv lige at se, den detalje, hvordan han tager bolden rundt om, men bare lige lægge den på tværs. Og Schemp siger. Og så er det jo, han søger kontakten, og så kaster Sean Kleiber sig. Altså sige, så stærk en... Han er så stærk en fyr. En fyr som Sean Kleiber, der burde sgu mere til. Ja. Så er det måske lidt historien om Schemp siger, det er jo en meget, meget svær vinkel at sparke fra. Men han skal i hvert fald lovprises for at prøve. Fremragende træk her. Ja, kudos for forsøget. Det vil vi gerne se noget mere af. Dosevic er i denne tid kommet ind. Er måske ikke den bedste pasningsspiller, Brøndby har. Måske ikke ligesom prototypen på deres centrale midtbanespiller. Men når han kommer ind, ved man også godt, hvad det handler om for Jesper Sørensen tropper. Det er, at der skal holdes et resultat her. Han har en utrolig fysik, er en rigtig kriger. En point er bestemt værd at tage med tilbage til Brøndby. Ja, det må også være overvejelsen. Men heller ikke mand, som, hvad kan man sige, er en fast bestanddel af stamformationen hos Jesper Sørensen. Det er 16. gang i sæsonen, han bliver indskiftet. Så jeg siger, det går den videre til Joe. Så er løbet Joel Andersson. En farligt indlæg over mod Dalsgaard. Pint kommer ind foran Oliver Sørensen og slår sig. Så i morgen Vejle mod OB, det er også en forbudt for børn. Forestilling i bunden af rækken, havde jeg sagt, når den spillede. Så OB er glad for, at det ikke er på hjemmebane i hvert fald. Med den statistik, de har. Rødegræs. Martinez. Det er jo lovlig optimistisk. Djinkovic, der er i hjørnet, er der ikke det? Jo. Oh. Ja, han bliver lige sparket ind på benet, så den er god nok. Så er det også en stor Champions League-uge, tirsdag. Oh, ja. Paris mod Dortmund, onsdag. Ja, hvilken Champions League-uge. Det er jo to hold her, der gerne vil spille Champions League, så... på Viaplay til 3 plus. Sørensen sender den afsted. Det var ikke specielt godt af Van der Berge. Rømer. Der er to spillere, som stod helt fri fra Midtjylland. Og Dosevic sparker væk. De er lidt trængt nu, ja, det er det. Brøndby, som jeg lige fornemmer det, to. Tilbage til Schemsier. Han gerne dribler rundt med Sean Kleiber, der har det svært i de dueller. Ja. De skal holde fast nu, Brøndby. Ja, de skal. Det bliver så godt nok en målspark her, men
Men det er klart, at du bliver presset længere og længere tilbage, og udskiftninger indikerer også for mig, at det her det er noget, der skal kæmpes hjem. Og det er jo lige netop i sådan en situation her, hvor vi har snakket lidt om, at Brøndbys trup mangler måske lige en spiller som Kvistgaard. Hvis man kunne sætte ham ind nu, med den fart, med den måde, han kan true et bagrum på, den dimension har de altså ikke i øjeblikket. Det er det, jeg synes, de har manglet lidt en plan B fra bænken af. Det kan være, det holder, men jeg synes, det trækker op til noget, der er sket før i de seneste kampe, det er, at Brøndby godt kunne smide sådan noget her. Det er også energien daler en smule. Ja. I Midtjylland er momentum, ja. Det er tydeligt. Også uprovokeret fejl nede i de bedste rækker hos Brøndby. Martin Retor og Jesper Sørensen i samtale. Philip Bundgaard har det selvfølgelig, der kan komme ind. Ja, klart. Godt. Jonas Bak igen. Den lander op lige i skoene på Kankovino, som har Midtjylland, der har været bedst. Og det er det altså været det sidste kvarter. Jamen, det har de. Altså, Brøndby er gået længere og længere tilbage. Prøver at forsvare sig ud af det her, og det er ikke Brøndbys stil. Og vi har hørt Jesper Sørensen sige det før, at vi skal blive ved med at angribe og angribe. Det har de ikke gjort. Det betaler de prisen for nu. Ja, det er Francolino, som jo fik annulleret mål mod Brøndby, da de her to hold, de mødtes den 21. april. Det tog lang tid at få det mål annulleret. Det her, det står ved magt. Det tror jeg ikke, der kan være tvivl om. Nej, men det er jo det, der sker, når du er op imod så fysisk stærkt et mandskab som FC Midtjylland, der satte sig alt på dødboldsituationerne. Ja, så kan det her forekomme. Men Brøndby, de skal finde tilbage til det spil, der har gjort dem til et i rækken, indtil videre i hvert fald. Men jeg synes, de går væk fra deres egen præmis. Den score. Og så havde de jo gjort mine ord til skamme også. Ja, ja. Men jeg synes stadigvæk, der er noget i Brøndby spil, der bare ikke fungerer. Altså, det er den der energi i deres pasningsspil. Der er mange fejlafleveringer. Og selv nogle af de, der forlader banen, så det før. Dårlig aflevering ud til Schempe, og så kommer det her hjørnespark. Ja, det er meget mere spændende. De på det rigtige tidspunkt. Og se, selvfølgelig et dårligt opspil her. Jeg prøver lige at se den bold på ydersiden. Ja, det har sagt det i sidste øjeblik.